Hvad har du taget med til morgen? Jeg har taget en bog med. Det er min historie. Din dødsdom, ja. Og så har jeg taget min gamle forlovelsesring med. Det er sådan 2 ting, som jeg sådan, ligesom har ladt bag mig. Både min historie og så det. Og så har jeg taget den der med. Som er? Det er Minotaurus. Halvt mand, halvt tyr, horn i panden, seksefyr. Gordon, og jeg har inviteret dig til at bidrage til min udstilling, så er det fordi, vi er mere eller mindre jævnaldrende. Jeg er fra 62, og du er fra 64. Og jeg har sådan gennem de sidste 10 år opfattet dig som et slags talerør for alle utilpassede danskere, dem som ikke vælger den pæne, slagende vej med Volvo og Villa og Vorhund, som man sagde engang. Og igennem hele din søgen i livet, der synes jeg, der ligger begrebet ære, at man har sin ære, at man passer på sin ære. Så derfor vil jeg gerne starte med at spørge dig, hvad forstår du ved ære? Hvad er det? Og hvad vil det sige at have sin ære? Jeg tror, det er sådan lidt ligesom de gamle eventyr. Jeg tror, at ære, det er noget med, det er noget med, at man er ærlig, man er direkte, man taler ud, der er ikke noget bullshit, der er ikke nogen fortrængninger, at man er ikke konfliktsky, man går til sagen, man er ædel, altså man har respekt over for andre mennesker, man har respekt over for dem, der er sværere end en selv, man opfører sig ordentligt. Men grundlæggende så ligger der også noget ridderagtigt, noget krigerisk i det. Jeg ved også, der er et udtryk, du holder meget af, at være en karmisk kriger. Ja. Hvad er det? Jeg har altid været meget fascineret af ridder, faktisk lige siden jeg var 4 år. Og det der med at være en karmisk kriger, det er noget med at se livet som rejse, som ånderejse og følge sin mission og lære de ting, man gør. Ikke mindst af ens fejltagelser. Og så først og fremmest det, som der er med krigeren. Og det er noget, jeg øver mig meget på i mit eget liv. Det er det der med, at krigeren prøver at være til stede i nuet. Fordi krigeren frygter ikke sin død. Fordi jeg tror, at hvis man selv kan leve sit liv så autentisk som overhovedet muligt, så kan man måske i nogen grad inspirere andre mennesker til at gøre det samme. Fordi at hvis du selv er åben, og hvis du selv er ærlig, og hvis du selv er direkte, så fremkalder du også det samme i de mennesker, som du kommer i kontakt med. Og det synes jeg er værd at tilstræbe. Fordi jeg synes, vi lever i en kultur, som ikke er særlig åben, som ikke er særlig direkte, altså som er meget konfliktsky og fuld af fortrængninger. Og hvor jeg synes, de mennesker, som ligesom skal forestille at være klogere, og også administrere os, vores politikere for eksempel, og stort set alle andre autoriteter, jeg synes, de er meget, meget æreløse. Hvad er det, der gør, tror du, hos dig, at du et eller andet sted, bevidst eller ubevidst, vælger den pæne, borgerlige, danske familiemodel fra? Det er fordi, jeg ikke kan bruge den til noget, fordi jeg synes, den er lam og tam, og altså, den siger mig ingenting. Altså, jeg er interesseret i at komme længere ned. Jeg er interesseret i at komme længere ned i mig selv, altså mine dybeste følelser. Alle de lag, som man indeholder, alle de sider, som man indeholder. Jeg tror altid, jeg har afsøgt grænser på en eller anden måde. Men det, du så har levet, det er så det, man kunne kalde et intens storbyliv. Med hvad det nu indebærer af stærke oplevelser, eksperimentere med stoffer, eksperimentere seksuelt osv. osv. Hvad har det givet dig, hvis du ligesom ser tilbage i dag, hvor du nærmer dig de 40? Det har givet mig en masse indsigt, det har givet mig en masse oplevelser, det har givet mig en masse fryd, det har givet mig en masse fornøjelser, det har givet mig en masse ar. Men det er egentlig meget godt, fordi jeg mener, at det er også ens oplevelser, og det er ens ar, og det er ens fryd og alt andet, man har været ude for, som ligesom definerer en, som gør en til den, man er. Altså som hvis det ikke dræber en, gør en stærkere. Hvis jeg kigger tilbage på nogle ting, jeg har ikke nogen beklagelse, jeg har ikke nogen anger. Altså jeg tror meget, det er også det, jeg har skrevet i den der Dødsdrum-bog. Jeg tror meget på, at livet, det er sådan en drum, altså hvor man kører rundt og rundt, hvor man er tvunget til at gentage de samme ting igen og igen, indtil man lærer af dem. Altså de samme ting viser sig i forskellige forklædninger. Jeg tror, alt det, der er i ens liv, det er skabt af en selv. Jeg tror, vi alle sammen får de oplevelser, som vi har behov for. Det, der måske er allervigtigst for mig at fortælle, med de ting, jeg gør og de ting, jeg laver, det er det der med ligesom at opfordre folk til at blive helten i deres eget liv. Ved at tage deres eget liv og tage deres egne drømme og tage deres egne valg og alt det andet alvorligt. Fordi jeg mener, vi lever i en kultur, hvor man forsøger at begrænse os på alle mulige måder og fortælle os,
CPR-nummer, strøgefyld og stemmekvæg og alt muligt andet. Alt det irrationelle, det bliver mange gange skåret væk i vores kultur. Det får lov til så at overleve i film som Ringenes Herre, eller alle mulige masseproducerede underholdningsoplevelser, som er en del af den der drøm, som jeg snakker om, hvor man så kan gå ind og kigge på bjergetrold og drager og sværd og ære og blod og monstre og stor kærlighed og sådan noget. Altså, vi skaber på en eller anden måde sådan en skinverden, så tingene ligesom bliver levet ud for os der, så vi kan købe billet til stærke sanseoplevelser. Vi lever i sådan vi lever et kapitalistisk samfund sådan i sidste fase, det vil sige fjerde fase. Varen i dag, det er drømmesamfundet, det er sanseoplevelser. Det er det, der bliver solgt til os. Vi er faktisk i en kæmpe stor drøm, som sælger vores drømme tilbage til os selv. Sådan, så vi egentlig ikke behøver at opsøge og udfordre de ting og finde dem i vores eget liv. Tror du så, det kan være så meget anderledes, når man ser på den verden, som er bygget op? Der tror jeg, vi har et valg. Vi har det valg, at i princippet så kan vi jo alle sammen forandre verden. Altså. Jeg kunne for den sags skyld melde mig ind i Al-Qaida i overmorgen og flyve den næste Boeing ind i, nu kan jeg gøre det i World Trade Center, men så Empire State Building eller et eller andet. Eller skyde Anders Fjog, som jeg hader inderligt. Eller voldtage Pia Kjærsgaard, eller hvad jeg nu havde lyst til. Altså nu forekommer det mig sådan at være lidt ligegyldigt, så jeg kæmper mere en abstrakt kamp, fordi jeg skriver om de ting, der pisser mig af. Men du siger så også, at livet er en ånderejse, en vandring. Ja. Hvordan skal det forstås? Altså det er ligesom i eventyrene, eller computerspil. Altså du går gennem et scenarie, et landskab, hvor der er nogle fælder, der er nogle forhindringer, der er nogle opgaver, du skal løse for at kunne komme videre i spillet. Der er noget, du skal samle op, der er noget, du skal passe på. Der er nogen, som måske vil forhindre dig i det. Altså, sådan tror jeg faktisk også meget, at livet fungerer. Der er sådan en trappestige mod højere og højere erkendelse, og højere og højere viden mod det at være menneske. Og så kan man så vælge, så er der nogen, som går i stå. Der tror jeg også på, det er meget vigtigt på en eller anden måde at holde sig åben over for livet. Altså der er nogen, der går i stå, kender du sikkert også. Altså mennesker, som måske allerede er gået i stå i 23-årsalderen. Ikke? Altså de får ikke nogen nye inputs, de opsøger ikke ting, som på nogen som helst måde kan udfordre deres måde at se verden på. Kan du sige i dag, mit liv har mening, jeg har fundet en mening med mit liv efter mange års søgen? Jeg synes, meningen er der hele tiden. Og har hele tiden også været der i virkeligheden? Altså nogle gange kan det være svært, altså hvis man hvis der sker nogle ubehagelige ting eller nogle meget smertefulde ting på en, så kan det selvfølgelig være svært at se meningen med dem. Men jeg tror, at det man skal gøre, stort set med alt, specielt hvis man undrer sig over, hvorfor nogle ting sker, det er hele tiden at spørge sig selv, hvad man kan lære af dem. Fordi der er altid en lektie. Der er altid en erkendelse i alt det, der sker med en.